Nu slapper du fandme lige af, når du tænder. Kan du fatte det? Hvad? Ja. I'm gonna film it, goddammit. Sig, når du letinerer. Er du ready? Nej, prøv lige. Har du fløjt med den der? Ja. Okay. Vender propellerne rigtigt? Det ved jeg ikke. Er du klar? Ja. I just took out your number plate. Hvor fanden? Whoops. That was a scooter, Morten. Det er scooter. Altså nu siger du, at jeg skal gøre noget ud her og få det til at være en god dag. Ja. Og det der, det var simpelthen det bedste, jeg kunne gøre for at få det til at være en god dag. Det var lige at ramme din bil. Jamen,